set så vil jeg sige, at menneskerne er meget imødekommende hernede. Folk er generelt glade for at have os her som turister. De giver en rigtig god service, både som medarbejdere og som personer, man møder på gaden. Jeg synes, folk virker meget taknemmelige for at være i den situation, de er. Folk sætter ligesom pris på at have et job som for eksempel kioskejer eller tjener, fordi jeg tror, der har været mange har haft en barsk opvækst eller noget. De har set, at det også kan være hårdt, så folk er ligesom lykkelige over at have det, de har, og virkelig sætter pris på det. Altså i Danmark så dyr som katte og hunde, det er kæledyr og husdyr. I Istanbul så løber de frit rundt på gaden. Det er ikke noget, der generer, men der er mange bakterier i deres skin, og jeg tror ikke, det er særlig godt at røre ved dem. Jeg tror, man kan blive syg. Men selvom det er gadedyr, så er mennesker alligevel rimelig gode til ligesom at fodre dem og give dem noget husly, eller hvad man kan sige. En soveplads og stiller vand ud, lidt foder til gadens dyr. Der bliver på en eller anden måde taget hånd om dem. Gün gelir her ağaç çiçekler açar. Boy verir her fidan, bülbüller uçar. Konarlar daldan dala, karlı dağlara. Derman bulur derdine, her bahtı kara. Vi har set en del film herfra. Personligt var jeg ikke særlig overrasket over Spots. Jeg synes ikke, det så så nice ud. Vi har valgt det om aftenen. Der tager vi selv ud og bare finder spots. Det synes jeg, vi har haft rigtig god gavn af at have fundet sådan nogle sindssyge skatespots. Dere tepe çınlatır bu toprakları. Aşk tanrısı fırlatır kalbe okları. Söyledim ben, söyledim o nazlı yâre. Hayat güzel, aşk güzel, bilmez ne çare. Bir bahar güneşi doğar. Dalları bembeyaz dumana boğar. Dere tepe cırlatır bu toprakları. Aşk tanrısı fırlatır kalbe okları. Söyledim ben, söyledim. Første dag, hvor vi var ude at skate over ved det der quarterpipe-spot, der står jeg og filmer Mikkel, så er der en eller anden marker, der bare står ved siden af mig, og så siger sådan hej til ham og sådan noget. Så siger han sådan, spørger hvor vi er fra, og om hvorfor vi er her, og han bliver helt vildt interesseret i, at vi er her. Og han hedder Sinan, og han skatede åbenbart selv. Han er åbenbart fotograf og filmer os selv. Så aftalte vi så ham at mødes med ham, og vi skatede med ham. Han viste os det der kæmpe store spot i Asien, hvor vi tog over med ham.
kan virkelig mærke på sådan folk, at de er vokset op i sådan barske vilkår. Og det er også det, når vi går rundt på gaden med vores skateboard, så kommer de sådan børnene hen sådan fuldstændig ivrige efter at se, hvad vi laver. Og nogle gange prøver at tage vores skateboard, så man kan bare se sådan glæden i deres øjne, når de får lov til at lege med det. Det har gjort stort indtryk på mig, sådan, hvordan de ligesom sætter pris på ting som et skateboard eller andre stykker legetøj, eller hvad man siger. Maden er lækker. Noget af det bedste mad, jeg nogensinde har fået. Vi var ude at spise en af de første aftener med Sinan. Han viste os en restaurant, hvor man fik sådan alt muligt blandet kebab. Og de blev bare ved med at komme ind med mad. Var super høflige. Det var god service og virkelig, virkelig lækker mad. Man tænker, at når man kommer til et muslimsk land, man er ikke sikker på, hvordan de ligesom vil tage imod sådan skatekulturen og skatere. Men de er faktisk overraskende flinke, og det virker ikke som om, vi har haft nogen problemer med at skate steder. Vi er ikke blevet smidt væk, eller vi har ikke været til ulejlighed for politiet og security endnu. Vi havde i bagtankerne, at vi kunne få store bøder for at skate steder, hvor vi ikke måtte skate. Men hvis vi bliver smidt væk, er de også flinke nok til at sige, at vi bare skal gå.